Så nu er vi på vej til Stavanger. Vi er cirka 100 km igen. Og det er bare klipper på klipper på klipper og tunnel. Så det er meget fedt. Så har vi skulle fundet vores nye spot her i Stavanger, men vi er ikke 100 på, om vi må køre ud, hvor vi kører ud. Så nu er vi lige oppe og snakke med en bondemand, som skulle eje det her stykke jord. Så finde ud af, om vi får lov til at hoppe i vandet, eller vi ikke gør. Så skal vi finde et andet spot. Det håber jeg ikke. Ja, så fik vi sgu lov af bondemanden til at komme ud. Men det er lortevejr. Det blæser helt vildt. vi vil sgu ikke i, fordi jo, vi vil godt i, men vi vil ikke op igen. Nej, klokken er 8:30. Og ja. det er sgu 19. Ja, det er fandme 19. Det blæser sindssygt meget. Så nu prøver vi at køre ned sydpå ned til havnen og finde et spot og overnatte, og så i morgen tidligt, så forhåbentlig har været lakse lidt. Ja, så kører vi ned igen. Yes. Hvad så? Går det godt? Nej, der er simpelthen bare blæst på det her lort her. Klokken er 11:30. Det er ikke fået os til op endnu. Men der står taskekrav på menuen i aften, så det glæder vi os rigtig meget til. Men nu skal det her tændt bare margaret, så er jeg glad. Kom af. Det er kraftedeme med store, mand. Prøv lige at se her. Flot den her. Sådan der. Og så ned i... Se lige her. Ja, det er flot. Ja. Det har kun været en af gang. Jamen så ned med lort. Hvad? Yes. Hvordan ligger man på ryggen, ikke? Bare ned, mand. Det er stadig lue. Det er godt. Så skal vi have sølvpeber igen. Prøv lige at se det der. Hold nu kæft. Så, nu er vi kommet til en af de nordligste øer i Stavanger, og vi har fået at vide af en dansker heroppe, at der skulle være pikvarer lige herude. Der er sandbund, og mellem 2 og 15 meter alt efter, hvor langt vi så ud. Det bliver rimelig hurtigt dybt. Vi var herude i går, og der blæste for meget.
Det blæser stadigvæk omkring 7-8 meter i sekundet, men det er ligesom om vinden kommer lidt mere skråt fra, lidt mere nordligt fra, vestligt fra, ja. Så det gør, at vi kan muligvis komme i vandet i dag. Så vi håber. This is you ending fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn over and on the mountainside. And if we should die tonight, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time, calling out, Father, oh, prepare as we will watch the flames burn over and on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. And I see fire hollow souls. I see fire blood in the breeze. And I hope that you remember me. Surely I'll do the same. Confined in mountain holes, we got too close to the flame. Calling out, Father, oh, hold fast and we will watch the flames burn over and on the mountainside. Desolation. Ser fed ud. Okay. Du ser pissefed ud. Hvad så? Jeg er Frisk? smadret. Er morgenhår? Ja. Det så godt. Så. Det er pissefedt. Det her, det er 4. dagen. Og jeg er pissetræt. Nu vil jeg bare høre dejlig menuet. Det er simpelthen så godt. Og så må vi se. Nu skal vi nok ud i dag en enkelt gang, men jeg gider ikke chokolademorgenmad i dag. Skal ikke så meget chokolademorgenmad? Nej. Så det er sidste dag i dag. Og så skal vi nok på vej hjem igen. Men det var jo lækkert. I går der fik vi taskekrabber. Og det var fandme godt nok. Kløerne de smagte fantastisk. Det hele var fantastisk. Okay.